Velkommen til denne video, hvor jeg vil vise, hvordan vi konfigurerer Outlook til at hente mail fra vores Exchange server. Jeg vil starte med at logge på med Hanne Hansen på en Windows XP arbejdsstation, som er medlem af domænet lokalt.dk. Og Hanne Hansen har ikke benyttet sig af Microsoft Outlook før. Hun er nyansat i firmaet, så hun skal nu i gang med at konfigurere Outlook til at hente e-mail fra Exchange-serveren. Og første gang starter Outlook som en ny bruger, påbegyndes der en konfiguration af Outlook. Og det tager lige et lille øjeblik. Og herefter starter så en guide op, hvor Hanne så skal indtaste nogle oplysninger. Og vi bliver så budt velkommen til Outlook 2003 start. Vi skal klikke på Next, slå over næste, og vi så spurgt, om vi ønsker at konfigurere en e-mail-konti, og det ønsker vi, så vi vælger ja og klikker på næste. Og vi vælger så Microsoft Exchange Server og klikker på næste. Jeg skal så have indtastet navnet på Exchange serveren, og den hedder Saturn. Og jeg skal så have indtastet mit brugernavn, og det er HH, og så klikker jeg lige på kontrolleret navn. Og så udfylder den selv oplysningen her korrekt med saturn.lokal.dk og brugernavn Hanne Hansen. Klik så på næste og udfør. Og det er jo simpelthen alt, hvad der skulle til. Nu er Hanne Hansens Outlook konfigureret til at hente e-mail fra Exchange-serveren. Jeg kan måske lige personligt gøre det her lidt. Og som vi ser har Hanne Hansen hendes indbakke, sendpost, klader med videre som normalt. Og hernede kan vi se, at vi er tilsluttet til vores Exchange server. Og Hanne Hansen kan så gå ind og lave en ny e-mail. Hun kan fx sende en til Bent. Så hun indtaster bare Bent og går ned i emnet og skriver vi kan se, at heroppe er der automatisk udfyldt med Bent Cement. Og hvis vi dobbeltklikker her, kan vi se, at det er Bent Cement. Og hvis hans e-mailadresse står her. Og grunden til, at Outlook har selv fandt ud af det, det er fordi, at Bent Cement han står i den globale adresseliste. Der har vi Bent Cement, Gertsen, Hanne Hansen, Peter Petersen og Peter Poulsen. Vi vil også gerne lige sende en kopi til Peter, så vi indtaster Peter her. Og klikker os igen vent for feltet. Og så kan vi se, at så kommer sådan en rød understregning. Og grunden til det, det er fordi, at der findes mere end én Peter. Det samme, hvis vi klikker herop og skriver Peter her, får vi også den her meddelelse. Så er vi nødt til at gå ind og vælge den korrekte Peter. Og Peter Poulsen skal lige have en kopi. Sådan. Og så kan vi så sende den her e-mail. Og sende besked. Og så er den sendt. Godt. Det her scenarie, det er jo så, hvor en bruger ikke i forvejen havde en POP3-konto. Nu vil jeg så lige pause videoen, og så vil vi så logge på med en bruger. Og denne gang vil vi så prøve at kigge lidt på, hvordan vi gør det for en bruger, som i forvejen har en POP3-konti med en masse e-mails og kalenderoplysninger med videre. Hvordan vi ligesom får ham over på
og skal benytte Exchange i stedet for POP3, og hvordan vi gemmer de data, han havde i forbindelse med POP3, så hans gamle e-mails med videre ikke går tabt. Så jeg pauser lige videoen og vender tilbage, når jeg er klar til at logge på med Peter Petersen. Så er jeg så klar til at logge på med Peter Petersen, så jeg klikker OK. Og Peter Petersen har i forvejen en POP3-konto, som han benytter til e-mail. Og den kan vi lige gå ind og kigge på med det samme, hvis jeg lige åbner Outlook her. Og Peter Petersen har noget mail, og han har nogle oplysninger i hans kalender og sådan noget, som han meget nødig vil miste, fordi han skal skifte til Exchange. Og det er jo forståeligt nok. Så det første jeg gør, det er at vælge filer, importere og eksportere. Og så eksporterer jeg til en fil, klikker på næste, og vælger fil med private mapper, klikker på næste, markerer private mapper og klikker på medtag undermapper, klikker på næste, og så vælger jeg at gemme backuppen på skrivebordet, og klikker på udfør, og slår lige kryptering fra her og klikker OK. Man må meget gerne sætte kryptering på. Jeg fravalgte den bare lige her. Det var så det. Næste punkt så er så, at vi skal oprette en Exchange-konto til Peter Petersen. Så vi vælger funktioner, e-mail-konti og vælger tilføje en ny konto. Og klikker på næste og vælger Microsoft Exchange Server og klikker på næste. Og så får vi så mødt en fejlmeddelelse om, at man ikke kan tilføje Microsoft Exchange-konto til en profil, mens Outlook kører. Så vi skal altså afslutte Outlook for at kunne tilføje Exchange-profilen. Så jeg afslutter Outlook og klikker på Start, Indstillinger, Kontrolpanel. Og går ind og finder mail-ikonet. Og jeg skifter lige til klassisk visning. Og vælger så post. Klikker på e-mail-konti og tilføjer en ny e-mail-konto. Klikker på næste, vælger Microsoft Exchange, klikker på næste. Jeg skal så lige have skrevet navnet på Exchange-serveren og brugernavnet pp. Jeg kan lige kontrollere navn. Og så skal jeg så have valgt, er du Peter Petersen eller er du Peter Poulsen? Så jeg vælger Peter Petersen og klikker på OK. Klikker på næste. Og for så at vide, e-mails fra denne Exchange-server-konto leveres til den eksisterende private mappe på den lokale computer. Hvis du ønsker at beholde mails på serveren, skal du ændre standardplacering til levering af mail. Bla bla bla. Det vender vi tilbage til, men det er meget vigtigt, at vi får ændret det her. Altså, vi skal egentlig ændre det, der står her. Det, der står her, det skal vi gøre. Men lige nu klikker vi ja og udfør. Og så lukker vi her. Og så starter vi Outlook op igen. Og nu kan vi se, nu har vi en privat mappe, og vi har også vores postkasse på Exchange-serveren. Og en privat mappe, det er jo for vores gamle POP3-konto. Og så har vi vores postkasse her, Peter Petersen. Så jeg vælger lige funktioner og e-mail-konto. Det var lige... Nej, det ringer. Og klikker på næste. Og hernede under levere nye e-mails til følgende placering, der vælger jeg postkasse Peter Petersen. Det vil sige, når jeg får nye e-mails, så bliver det leveret til min postkasse. Til min Exchange mailbox. Klikker så på udfør, og så får jeg hentet standardplaceringen til levering af mails, og kort og godt, det man skal gøre nu, det er, at man skal genstarte Outlook. Så jeg lukker Outlook, starter Outlook op igen. Og det næste jeg så vil gøre, det er, at jeg vil lige markere min mailbox her, altså min postkasse på Exchange-serveren, og så vil jeg vælge filer, mappe, slå over importere og eksportere, og så vil jeg vælge importere fra et andet program eller en anden fil, klik på næste, og her vil jeg så vælge fil med private mapper, næste, og så vil jeg klikke på gennemse, jeg havde jo gemt backupen ude på skrivebordet her, vælge åben, klik på næste, og jeg har valgt medtage undermapper, så jeg skal bare vælge at importere emner til den samme mappe i postkasse Peter Petersen og udføre.
Sådan. Det sidste jeg så mangler at gøre, det er at gå ind i funktioner, e-mail-konti, og vælge forvist eller redigere eksisterende e-mail-konti, klikke på næste, og fjerne POP3-kontoen. Den har jeg jo ikke længere behov for, da mine e-mails jo nu modtages på Exchange-serveren. Så jeg klikker på fjern, ja, udfør. Og det sidste jeg så lige vil gøre, jeg har stadig mine private mapper hernede, dem vil jeg lige højre klik på, så vil jeg lukke private mapper. Sådan. Og her har vi beskeden fra Hanne, som hun skrev for kort tid siden. Så det ser ud til at fungere det hele. Så sådan kan man altså overføre gamle data. Har vi vores aftale i kalenderen her fra før, som vi jo havde på vores POP3-konto, vores PST-fil, som nu i stedet for ligger på Exchange-serveren. Det man skal være opmærksom på, når man importerer PST-filen, altså den backup vi har placeret herude, når man importerer den til Exchange, så kan det godt tage lang tid, hvis det er en stor backup-fil fyldt med masser af e-mails og aftaler med videre. Så det skal man bare lige have i mente. Men sådan konfigurerer man altså en ny Exchange-konto for en bruger, som ikke før har brugt Outlook og ikke har en POP3-konto i forvejen. Og nu har vi så set, hvordan man gør det for en bruger, der i forvejen har en POP3-konto, men som skal migrere til kun at benytte Exchange.